Kalekammerskabet er for småt til alle de klæder, som gerne vil opholde sig anstændigt i det eller tages på, i den gode tro om, at det var rent. PT ligger det henslængt over en usynbar standerlampe, der som en struds voldtager gulvet med sit uoplyste hoved. Men så går hun alligevel ud på terrassen, iført det øverste for bunken, bærende i hånden kylling fra fryseren, men der er ikke til at være for bare vand i flasker med smagen citrus, og grillen står i hjørnet. At tage affære på en driftig følelse forekommer hende ikke fremmed, og resterne af brugsvandet virker som en behagelig vej til himlen. Så hun fylder badekarret. I andet forsøg giver hun op og starter grillen. Lad alt stå og ærger sig over de mange penge, der nu er spildt på citrussmag og bobler. Efter det 17 minutter, det tager at stege sådan et kræ, er duften så mættende tilfredsstillende nok, kan hun lade det være, til det minder mere om kul, end det minder om en kylling med en sød lille hjerne. Så bliver hun stædig. Går ud i karret igen, hun lægger sig, til hun næsten er hudløs, og til kullet er koldt. Samtidig titter strudsen op og ser, om hun er i live.